Når vinteren den er overstået, så kommer foråret, og der skal vi have gjort bilen forårsklar og vasket alt skidt og snavs af. Vi starter med at vaske bilen. FDM anbefaler, at man gør det på en tankstation. Der har man direkte afløb og så videre til at kunne gøre det. Man kan selvfølgelig også godt gøre det derhjemme. Tag at vaske ved spejlkanterne, hvor vaskemaskinen ikke kan komme ordentligt ind, og hvor snavset det kan sætte sig godt fast. Dernæst skal vi have dørfalserne, hvor der også sætter sig skidt og snavs. Og det er det, der kan være med til at gøre bilen den ruster. Det er fugt, der sørger for, at det ruster, og det er snavset, der holder på fugten. Inde i hjulkassen, der sætter sig også en masse skidt og snavs og salt, hvor vinterens opsprøjt fra hjulene har sat sig, og det skal vi også have vasket godt væk. I motorrummet skal man også lige have vasket af for skidt og snavs og salt, som sætter sig i kanterne. Så kan vi gå i gang med fælgene og lige få gjort dem pæne, så de kan komme til at ligge på lager. Når vi har fået vasket bilen, så gælder det om at lige få tørt den af for vand. Man kan bruge forskelligt. Nu bruger jeg et syntetisk vaskeskin. Når jeg så har fået tørt den af, så se her i lakken, der har jeg en lakskade, og den vil jeg selvfølgelig gerne prøve at gøre pænere. Det er ikke gået helt ned til metallet, det er ikke begyndt at ruste eller noget. Så tørrer man lige af med noget acetone eller noget fortønder. Når man nu har købt sin rigtige lakstift til sin bil, så ryster man den godt og grundigt, sådan at farven den er blandet, og så kan man sætte en forsigtig lille penselklat lidt ad gangen. Derefter kan man slutte af med en overlak. En del af det at lave forårsklargøring, det er jo at få skiftet sin vinterhjul ud med sin sommerhjul. Og det, man skal være opmærksom på, det er jo, når man piller vinterhjulene af, får vasket dem, lagt dem på lager, så tager man sin sommerhjul, og så går man dem igennem, kigger for skader, buler, ridser, skrammer. Mønsterdybden skal minimum være 1,6 mm, FDM anbefaler dog 3 mm. I motorrummet skal vi jo også lige have kontrolleret nogle ting og gjort os klar til foråret og sommeren. Og det er blandt andet sådan noget som at kontrollere, at vi har nok kølervæske på. Det er en god idé lige også at pejle motoroliestanden en gang, og hvis nødvendigt, så af med dækstedet og påfylde lidt motorolie. Sørg for, at vi får skiftet ud til en sommersprinklervæske. Så er det måske også en god idé at få så tømt ud for de ting, som man har med i løbet af vinteren. Det er få taget sneskovlen ud, få taget det ekstra tæppe ud, og så de forskellige ting, som man kan få brug i løbet af vinteren. Og så er vi jo også klar til at gøre den ren. Det her det var en hurtig video, hvordan vi kan gøre bilen forårsklar. På fdm.dk der kan du gå ind og udskrive en liste om, hvordan du tjekker bilen grundigt igennem.